succeser og slet det grimme, der poppede op lørdag nat det sidste rundt i USA. Alle der siger, du ikke må, fortæller du fucked up, gået i stå. Verden er ond, du bare sur. Se mig på træningstur. Det er imellem jer ikke så velkommen. Du er nok bare dit mismættet fjols. Du finder en kageopskrift med spæl og en firhjulstrækker på el. Vi vælger selv, hvordan vi vil se på det. Se på mig, jeg er lykkelig. Se på mig. Det handler ikke så meget om at gå til. Det handler om at poste den. Se på mig. Du blev mobbet som barn og senere udsat for et overgreb, du aldrig kom over. Men for ikke at blive forbigået, skal man være gæst i aftenshowet. Tilbage er kun succeserne, cyklen er skidt i hænderne. Verden er sort i drevets hænder, så nu røg der 20 venner. I vælger selv, hvordan I vil se det. Se på mig, jeg vil lide. Det handler om at poste dem. Se på mig. Whoa, yeah. Whoa, oh. Whoa, yeah, yeah. Whoa, yeah, yeah. Whoa, oh, yeah. Hør, du er væk, skal du helst have noget at have taget stilling til. Og din profil skal bevares som en mindeportal. For dette succesfulde menneske, der aldrig græder sig selv i søvn, havde 5.000 venner, men kun to, der vidste, hvem hun var. Vi vælger selv, hvordan vi vil se på det. Se på mig, jeg er lykkelig. Se på mig. Det handler ikke så meget om at opbygge til. Det handler om at poste dem. Se på mig. Men sammen med dem er de aldrig med. Men hver er sin egen vippesmed. De vil slå dig i hovedet med mindfulness og det danske ord for success.